synes i hvert fald, det er vildt fedt. Ja, I'm good to go. Jeg er founder af Events by Skovskov, som er et eventfirma, som prøver at skyde lidt til den her skide jantelov. Og så gang i Aalborg, Nordjylland og Danmark. Og selvfølgelig Europa og hele verden. Vi indtager selvfølgelig hele. Det handler lidt om at prøve at bryde nogle grænser og prøve at sætte lidt gang i noget, som Jørgen ser på salgningen. Fuldt i fejl måde. Vi elsker at blive overrasket. Der er fandme ikke noget federe, ligesom juleaften, og man, ej, hvad får man den her gave og sådan noget. Og vi render rundt i vores rum og rum, og man skal nå alle mulige ting, og man er pisse travlt, og 20 hejde skal bare gå afsted og sådan noget. Og der er ikke noget federe end lige pludselig at stå midt i en eller anden begivenhed. Det er jo ikke fordi, at vi sådan bliver overrasket, at der står en eller anden sikker og vil have nogle penge. Men det er bare fedt at være i det der. Derfor er flashmobbet et genialt værktøj. Det er pisse fedt at sætte fokus på noget eller nogen. Lige pludselig så står man midt i en begivenhed, står nede i Salling, og så begynder ekspedienterne at synge, eller man står i Fop Sommerland, og de står alle sammen stille, eller begynder at danse ud i Bilka, eller alt hvad der sådan er atypisk, det synes vi jo er lidt sjovt. Det foregår på Nettelen, det foregår i Friis, det foregår til en Halloweenfest på Studenterhuset, og som sagt, det er alle mulige steder i gadebilledet. I store rammer, i små rammer, i alle dimensioner, alle størrelser, og det foregår når som helst, hvor som helst. Så vi nævner noget. Og det er bare at smile, og vi elsker jo at have noget glæde, og det er jo fantastisk. Og trænger til det nogle gange, fordi at vi får hele tiden at vide, at vi skal have dårlig samvittighed over det, og du burde også gøre det her, og det her skal egentlig også have noget, og hvorfor har jeg ikke, og det er sgu bare rart nogle gange at opleve, at det er fantastisk. Livet er da dejligt, og når man bliver ramt af flashmob, så står man bare midt i noget, og lige pludselig, hvor fanden kom det fra? Og uanset om man er en lille dreng, som begynder at danse med ud i Bilka, fordi de står og danser i den her, der lige har lagt bananer på plads, eller man kommer gulvet igennem gågaden, og herr Hansen han går på siden af mig og tænker, hvor klart er det? Altså, så det tiltaler alle og alt, fordi det er jo bare, vi elsker det der med, at der lige pludselig sker noget. Det var da lige kommet lidt skov på plads. Bag en ansvar skov, så er der selvfølgelig en masse mennesker, der gør det her muligt at omsætte. Der er et kreativt team, som altid er klar og på, og er fyldt med dynamik og har masser fede idéer. Så er der selvfølgelig nogen, som er sindssygt dygtig til at sørge for, at vi har en masse videomateriale, og vi overhovedet kan komme ud og præsentere noget som helst. Og det her, det er nogle af de dejlige mennesker, som jeg har æren af at være i team med. I alle aldre, alle former og forsøger, og de har alle sammen en dynamik og en energi og en begejstring. Og ja, det var fantastisk at have lov at arbejde sammen med dem. De er jo hver især unikke på deres måder, og det gør også, at vi sammen har sådan en sammensmeltning, en masse synergi. Og kan tænke alle mulige skøre retninger. Og det betyder, at vi laver alt muligt. Altså, det er, om det er sådan en skør bold igennem et eller andet, eller nogen, der er ude og ekstremt sporte og udforske sig selv og lave alle mulige skøre tiltag, eller man har masker på til en eller anden. Hvad nu ved jeg? Altså, det er alle mulige skøre idéer, og det bliver omsat, og lige pludselig så sker der bare mærkelige ting, og det er lidt sjovt, at man med det her humoristiske måde, hvorfor ikke spille på en spand, altså hvorfor spille på en tromme, altså, så kan man jo bare sætte fokus på lidt af hvert, når som helst, hvor som helst. Det vi laver, det er jo ikke kun sjov. Vi laver en masse ting for sjov, fordi vi elsker at have sjov. Men vi laver også en masse for at sætte fokus på nogle rigtig trælse problemstillinger. Og selvfølgelig støtter vi både Dansk Flygtningehjælp, Defund, Amnesty, Kræftens Bekæmpelse og Red Barnet og hvad ved jeg, andre tiltag og alle mulige søde små folk, som har gang i nogle ting. Vi lavede støttekoncert for Red Barnet, hvor vi fik en masse fede kunstnere fra København og Aarhus så kom op og var med til at støtte op omkring det. Og det var sådan alt, fordi der bliver sådan en sammensmeltning. Vi ville alle sammen gerne gøre en forskel. Vi ville alle sammen gerne,
at den her verden bliver lidt sjovere og lidt skønnere. Og det gør Events Squad Talks i hvert fald noget ved. Livsstil, mode og tapas nede fra Kraftens Bekæmpelse nede på Fusion. Nu har vi i forbindelse med Lys og Rød Lørdag. Selvfølgelig lækkert modeshow, fantastisk mad, godt samarbejde med diverse butikker i byen. Fed dans selvfølgelig, og selvfølgelig også et flashmob. Det hører selv til alle steder. som sagt, Red Barnet har jeg en speciel tilknytning til, og har en speciel passion for at hjælpe børn, som alle andre også gerne vil. Det her var et tiltag, vi lavede i Aalborg Øst, hvor vi lavede med Dansk Skoleskak en chessboard-konkurrence, hvor børnene havde en fed dag, som var gratis for dem, især nogle børn, som ikke måske har de fedeste vilkår, og fik lov at spille noget bold med Lasse Nissen. Hvad nu end det måtte være, man kunne tænke sig, at der skulle laves. Det er svigermor, der skal overraske på sin 70-års fødselsdag, eller det er sin kæreste, der på et job ikke bare skal have blomster, men skal have et privat flashmob. Det kan laves i alle former og alle størrelser. Vi har haft kontakt fra England, der har kontaktet og skulle overraske en veninde herovre. Selvfølgelig arbejder vi med teambuilding. Det er skide vigtigt. Der er en grund til, at der lige kunne laves flashmob dag, og selvfølgelig der er en god connection og sådan noget. Og vigtigt, at eventsene er både noget, som en virksomhed kan bruge som at promovere noget for virksomheden, men også noget, man kan gøre for rent faktisk det sociale aspekt. Kontakt os med hvad nu end måtte være på en lidt forskellige form muligheder. Vi er lidt over det hele. Som sagt, you never know. Tak for jeres tid.